ठीक है, ऐसे कॉल हुआ या ये तो सही फा Nej, det kan du gøre. Du skal ikke komme der med mig. Jeg kan altså ikke finde jer, piger. Nå, men vi kommer nu. Bare bliv over med huset. Grise! Så slå dem ihjel. Skal jeg slå dem ihjel? Ja, og så skal jeg have grønne lænder med mig. Jeg tror allerede, jeg har set dem. Så jeg tager bare kolonnen. Jeg tror, jeg har nok guld til os alle sammen. Jeg har... Yeah! Grisen døde! 1, 2... 2 plus 5! Der er han! Hej, Jannik! Hva? Hvem? Hvad? Det siger I, det er nej, jeg kan bare... Jeg kan bare ikke lytte mig frem. Jeg kan ikke se skævestof mere. Det er far. Jeg henter dig. Jeg er her. Godt. Nu skal vi lede efter får. Cecilie, kan du ikke lige vente? Jeg kan ikke finde dig. Det behøver du heller ikke. Du kender ja. Lige før nej, fandt jeg altså 5 får. Du skulle jo slå dem ihjel. Hvorfor det? Fordi så fik vi ud til et seng. Nu har vi ikke nok ud. Skal det kun være én seng? Nej, vi har. Vi skal have 4 senge. Okay, jeg finder også sol. Nej, nu bliver det mørkt. Så går vi hjem. Hey, vent på mig. Vil du følge mig hjem, Jannik? Yeah. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kender godt vejen hjem. I hvert fald efter mig. Jannik. I hvert fald efter mig. Den her vej. Hvor er det irriterende, at man kan slå andre ihjel? I skal bare lade være med at slå på hinanden. Så går det nok. Skynd jer! Jeg skynder mig. Venter I? Jeg er hjem. Og jeg har bygget en hjem til mig selv, som jeg selv har fundet. Sådan. Se, jeg har lavet en hjem til mig selv. Alt det leder. Hvem er det, der trækker vejret så tungt? Emma. Emma, stop lige, tak.